Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA. Velkommen til episode 2 af min nye serie her FIFA 17, som altså hedder Budget Builder, som egentlig meget kort bare går ud på at bygge en hel masse fede hold til sådan okay billige penge. Det vil sige hold som jer derude, der måske heller ikke har så mange coins ligesom mig, faktisk overhovedet ikke har nogen som helst coins overhovedet, så kan I også prøve at bygge det her hold her. Og skal vi egentlig bare komme direkte i gang med, hvad jeg personligt mener er det bedste hold, jeg har spillet med indtil videre i FIFA 17. Det er fuldstændig vanvittigt hold, det her. Jeg er rigtig glad for det faktisk. Og det skal faktisk siges, at det her hold var det hold, jeg brugte til at kvalificere mig til FUT Champions her i weekenden. Så det altså, hvis en lorte FIFA-spiller som mig kan kvalificere sig med det her hold her, så må det være, fordi det er rimelig godt. Men spørg til side, skal vi ikke bare komme, som sagt, direkte i gang? Vi kan starte, jeg sætter faktisk bare lige hele forsvaret ind med det samme. Starter med målmanden Consigli. Vi tager faktisk lige alle fra Serie A med det samme. To forsvarsspillere er Tonelli og Koulibaly. På venstre bakken har vi en fra Premier League, det er Masuaku. Og på højre bakken har vi en fra La Liga, som er DeMarcus, som vi har liggende helt herovre i højre side, fordi han ligger i låskort for mig. Så vi starter altså ud kort med det her, bare lige hurtigt. Consigli målmand, rigtig fin for mig. Minder mig faktisk lidt om FIFA 14 og FIFA 13 Machetti. Utrolig god for mig. Nok den målmand, jeg ville gå med, hvis jeg skulle have en billig Serie A målmand. Sammen med højrebakken faktisk også, hvis jeg skulle have en okay billig højrebak fra La Liga, så var det DeMarcus, jeg ville gå med, fordi han er faktisk utrolig god. Spiller rigtig fint for mig. God pace og det hele osv. Rigtig god til at komme frem i banen. Altså, det kan jeg godt lide ved ham. De her to centerbacks, vi har haft, Tonelli og Koulibaly, er seriøst et af de fedeste partner, altså CB-partnerskab, som jeg tror, man overhovedet kan finde derude. De er virkelig gode sammen, fordi altså, Koulibaly er et fucking beast. 74 pace, er stadig 195 cm høj, så han er utrolig hurtig og utrolig stærk samtidig. Tonelli er ikke knap så stærk som Koulibaly, men han er til gengæld også rigtig hurtig. Han er også rigtig aggressiv, Tonelli. Det er også derfor, at man godt kan få en del kort med ham. Det er også derfor, der står han kun spillet 3 kampe for mig. Det er fordi, jeg blev nødt til at kviksælge ham og så købe ham igen, fordi han havde fået rødt kort. Men de her to forsvarsspillere her er rigtig gode. Jeg kan stærkt anbefale det i hvert fald. Og på venstre bakken har vi også Masuaku. Bare en ganske normal, fin spiller. Jeg købte ham mest af alt, fordi at han, jeg skulle bare bruge ham til at give fuld kemi til resten af holdet. Og han virkede fint, stille og rolig forsvarsspiller. Intet specielt over ham, men han gjorde jobbet i hvert fald. Videre til vores en CM, hvor vi altså har, nu skal jeg lige ind og finde ham, hvor vi har på højre CM, Casemiro. Og på venstre CM, så har vi en spiller, der linker op med Koulibaly og Masuaku. Og det er altså, hvis vi kan gå ned for ham her, det er Kouyaté. Og sidst, men ikke mindst, specielt i hvert fald overhovedet ikke mindst, på offensiv midtbanen, så har vi Marco Asensio, som I kan se lige her. Først og fremmest Casemiro og Kouyaté, super gode midtbanespillere. De er begge to meget defensive, og jeg har også hørt fra folk nogle gange, når jeg viste dem holdet, de har sagt, okay, det er en defensiv midtbane. Det kan jeg personligt rigtig godt lide, i hvert fald Kouyaté og Casemiro er altså virkelig to mega best begge to. Først og fremmest Kouyaté er sindssygt hurtig i forhold til, hvor altså mega stærk han er, vinder alt. I hovedstødstuelerne. Casemiro var rigtig god til at bare falde tilbage i banen, bare stå dernede hele tiden og bare dække alt, der prøvede at komme igennem. Det gjorde de super godt begge to, og det er også derfor, jeg ikke lukkede så mange mål ind generelt, fordi de var så begge to, så både defensiv og rigtig god defensiv samtidig. Det er en rigtig god combo her, sjovt nok. Videre til Marco Asensio, som nok er den bedste offensiv midtbanespiller, jeg har spillet med i hele FIFA 17 indtil videre. Vi kan se 53 kampe spillet, 26 mål, scoret 22 assist. Der har næsten ikke været en eneste kamp, hvor Marco Asensio ikke har gjort noget som helst om overhovedet. Der har altid, han laver altid et assist eller et mål i næsten hver eneste kamp. Det er så sindssygt utrolig god spiller. Ikke lige hvad du vil forestille dig. Altså 72 pace er ikke særlig hurtigt. 70 skud er ikke særlig meget i skud. Men han er så god til at drible. Han har så gode skud, at du lægger slet ikke mærke til det. Altså 82 dribling får ham til at føle, at man har 90 pace og sådan noget. Han er virkelig god Asensio. Ham kan jeg i hvert fald anbefale. Og hvis, altså selv, planen var egentlig, at når jeg fik nok coins, så ville jeg opgradere til Isco i stedet for. Men det har jeg simpelthen ikke gjort, fordi Asensio er alt for god for mig. Altså, han har slået Isco af holdet. Det siger vist en del i sig selv. Videre til angrebet, hvor vi først på højre ving har Iñaki Williams. På angriberpladsen har vi selveste Bakambu, og på venstre midt har vi så godt nok en venstre ving har vi godt nok en venstre midt, og det er altså den femstjernede skiller
Bolasie. Vi starter først og fremmest med Bolasie, ganske fin spiller, ikke noget over ham, meget hurtig, god til at drible og så videre. Han var der også bare mest for skillsens skyld, og selvfølgelig for at linke op til Bakambu. Han er nok en af de dårligere spillere på holdet, når du tænker over det, fordi han kan ikke afslutte, han kan ikke aflevere. Altså, han er så utrolig, det er så utroligt satset at sende ham i dybden med bolden, eller sende ham en mod en mod målmanden med bolden, fordi det er så sjældent, han scorer. Så han er en okay spiller, det er slet ikke det, men heller ikke den bedste. Lad os bare sige det sådan. Videre til Naki Williams, som er sindssygt god. Altså, vi kan se 79 fysik, han simpelthen er 92 i pace. Han er virkelig, virkelig god. Både hurtig, han har skills, han kan, drible, han kan skubbe folk af bolden, han kan i den grad også afslutte for mig. Virkelig, virkelig kompakt, komplet højreving hedder det. Ham kan jeg i hvert fald stærkt anbefale. Han er også meget billigere end 5.700 coins lige nu faktisk. Jeg tror, hans pris er faldet utrolig meget, siden jeg lavede det her hold her. Han kan i hvert fald også rigtig, rigtig, rigtig stærkt anbefales. Williams, en af mine yndlings højrevings også i spillet. Men en af mine yndlingsspillere overhovedet i hele spillet, det er altså ham her, Cedric Bakambu, som vi har op foran. Prøv at se et monster at kort. 47 kampe spillet, 45 mål for mig i 47 kampe og 11 assist, 88 pace, 80 dribling, 78 skud, 72 aflevering og 75 fysik, taler vist for sig selv. Han kan alt, den her mand, og det er faktisk sådan, at jeg er så tæt på i min Ultimate Team-projektet at købe Bakambu op foran i stedet for Benyatta, fordi han er så god, for man er så hurtig, er så stærk i forhold til, hvor hurtig han er, også utrolig god til at drible, og så afslutter han bare alt. Den her mand er uden tvivl en af de bedste spillere, jeg har nogensinde spillet med i hele FIFA 17, og derfor kan det hold som helhed egentlig også bare generelt anbefales, fordi du har så mange gode individuelle spillere på de her forskellige pladser, altså rigtig god målmand, to utrolig gode centerbacks, rigtig god højreback, fin venstreback, to virkelig, virkelig, virkelig fantastiske defensive midtbanespillere, en af de bedste offensive midtbanespillere i spillet, en af de bedste højrevings i spillet, og en af de bedste angribere i spillet, og så Bolasie på venstre midten. Men ja, det her, det fuldfører altså holdet. Som sagt, det var det, jeg brugte til at kvalificere mig til FUT Champions her i weekenden, så det kan rigtig, rigtig, rigtig meget anbefales. Men mere er der altså ikke rigtigt at komme efter i den her video her. Som sagt, det her hold her er et af de bedste, jeg har spillet med indtil videre i FIFA 17. Hvis ikke det allerbedste hold faktisk, så jeg kan utrolig meget anbefale jer derude. Hvis I ikke har særlig mange coins og mangler et okay hold, kan jeg i hvert fald meget, meget, meget anbefale at prøve det her hold her. Men som sagt, der kommer rigtig mere i den her video her, udover selvfølgelig de klassiske mål, som I kommer til at se efter hver squad builder. Så der kommer en hel masse mål lige nu, alle de mål, jeg har scoret med holdet, og så kommer der selvfølgelig noget lækkert musik over imens, så dem håber jeg i hvert fald, som altid, at I nyder. Og så er der selvfølgelig ikke mere at sige end tusind mange gange tak, fordi I som alle sammen. Husk selvfølgelig at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.